det er et fedt setup, der er omkring det hele, og når man kommer ind i hallen, så bliver man helt overvældet. Vi fejrer jo Slagelse guld her, fordi vi har så mange dygtige atleter. Vi har rigtig mange dygtige foreninger, frivillige ildsjæle derude, som sørger for, at der er nogle gode betingelser til, at eliteudøvere kan komme rigtig langt. Det at få lederprisen, det betyder da en masse ting for mig. En stor anerkendelse af det arbejde, jeg går og gør. Så det er jo fantastisk. Det er jo et kæmpe skulderklap for al den træning, man lægger i det, og at man bliver anerkendt. Lige når man går op, så kan man godt mærke, at adrenalinen kommer ind. Jeg synes, det er godt, at vi kommer ud, viser vores talent for det. Vi har sparet mod hinanden mange gange, og vi er vant til det. Det er meget sjovt, at man kan prøve nogle andre ting, som det er, man plejer at gøre. Jeg har aldrig prøvet det før, og skyde før. Det er virkelig sjovt. Jamen det, der giver mig at være frivillig, det er jo en masse oplevelser. Det er at få flere frivillige ind til at lave et stykke arbejde, således at klubben kan eksistere. Jamen jeg er utrolig glad over at få initiativprisen, fordi at det ligesom har givet en tiltro til mig omkring, hvad jeg har gjort for klubben. Det synes jeg er utrolig fedt. Det, at der er nogen, der har lagt mærke til mig, synes jeg, der er super dejligt. Altså, det er skønt. Jeg spiller meget sådan i storbyerne, så det er vildt dejligt at være hjemme på min egen egen.